Velkommen. Mit navn er Silvia Rosenbusk, og jeg er overhovedet for 100-årslogen for godt design. Vi har netop vundet århundredets designtopmøde. Vi går ind for, at design skal kunne holde i 100 år, og det skal være smukt, holdbart og brugbart i 100 år. Desværre har det ikke altid været sådan. Før 100-årslogen vandt det sidste internationale designtopmøde, var det min værste fjende, konsum for en massevis, der bestemte. Massevis er fuldstændig ligeglade med, om ting er smukke eller holdbare. For ham handler det bare om at tjene penge. Massevis synes, at design skal bruges og smides ud. Derfor er det en fordel for ham at designe ting i dårlig kvalitet. Design skal gå hurtigt i stykker, for så bliver folk jo nødt til at købe noget nyt, og så tjener man flere penge. Design skal også være så billigt som muligt, så alle har råd til at købe det. Jo flere, der kan købe ens ting, des mere tjener man. Desuden er konsum for en massevis helt vild med masseproduktion, fordi det er billigt. Det er sådan, at både 100-årslogen og massevis har designnøgler. Designnøglerne er de værdier, vi bruger til at designe ud fra. Som I nok kan regne ud, er jeg rigtig glad for, at 100-årslogen endelig har fået lov at bestemme, så vi kan få lavet noget ordentligt design. Der er bare et problem. Der foregår noget meget mærkeligt her på vores museum om natten. Ting går i stykker, eller også forsvinder de lige frem. Det er mig et mysterium. Men jeg tror godt, jeg ved, hvem der er skyld i det. Det må være konsum for en massevis. Men jeg har brug for beviser. Desværre har jeg haft virkelig store problemer med at finde ud af, hvad der foregår. Så det ville være rigtig godt, hvis I kunne være mine agenter og løse mysteriet. I bliver delt ind i hold, og I skal efterforske mysteriet hos stolene, skabene, lamperne og skålene. I 100-årslogen har vi en helt særlig evne. Vi kan tale med ting. Jeg har installeret et oversætterprogram på nogle iPads til jer. Det vil gøre jer i stand til at tale med genstandene på museet. Held og lykke med det. Husk at komme tilbage her til at fortælle, hvad I har fundet ud af. Jeg har et opgør med massevis.